Lige sådan her. Er vi i gang? Lav lige en ny. Hej og velkommen til den her video med Segboard Skills. Ja. Bare lige så jeg ved, at det er ikke kun ham. Også mig. Ja, se. Og se, så skal vi starte med at tænde pisset. Tænde pisset i hvert fald. Ja, han kan ikke styre det. Ja, det ved du godt. Det er jo totalt skills. Det er derfor, det hedder skills. Det er fordi, vi er gode til det. Allerede gode skills. Han er oppe på. Han kører mod mig. Og kæmpe piver. Ja. Jeg ved det, vi har ikke brugt det lang tid. Hey, så. Han kan køre lige ud. Skal vi dreje ham? Nej. Det er han heller ikke så god til. Vi drejer ikke. Og så skal vi fyre dem. Det der er lys i, og det er... Så skal vi fyre herfra. Så tænd det lortet i den ene side. Men nu fyrer vi. Det går bare over. Nu er det min tur. Nu er det min tur. Ej, det var mig, der har videoen med. Og nu tænker jeg, at vi slutter videoen lige om lidt. Det er